Hej sammen, det her er lige en lille update før, at den her video ligesom starter helt øvrigt med mig. Mit hår, det er sidste dag, at jeg har langt hår sidste aften. Jeg har langt hår. Mit hår, jeg ved ikke helt, hvor langt det er. Det er i hvert fald psyko langt, altså. Men ja, og jeg skal donere mit hår i morgen. Så det skal nok blive rigtig spændende. Eller jeg skal i hvert fald have det klippet i morgen, så jeg kan donere det. Og så jeg tænkte jeg bare, at jeg skal lige gå i bad nu her, og så vil jeg sove, for jeg sover altid. Det er næsten altid i hvert fald. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil fortsætte den her vlog igen i morgen. Okay, nu har jeg taget min bil. Jeg har lige fået taget nogle billeder af mit hår. Og så har jeg taget nagelstikkerne med, fordi de skal bindes op. Totterne, der skal klippes af, skal bindes op. Så ja, nu vil jeg bare køre. Hop dansk og et eller andet. Og så kommer min lille lange tot her. Det føles som en poste heroppe igen. Åh, det føles så sjovt. Og jeg overvejer, vi har været en tand længere nu. Men jeg er super glad for mit nye hår. Og så skal jeg bare hjem og så have den der i en plastikpose. Og så, ja. Det er en kuvert, så du sendte det afsted til det sted. Og jeg skal nok lige linke hjemmesiden ned i beskrivelsen. Så I også, hvis nu I får lyst til at donere jeres hår, så I kan finde et sted, hvor man kan gøre det. Ja.